Der var engang en dreng, der havde sådan nogle fødder, der kunne gå rigtig langt. Og så langt, når han stod på den ene side og skulle hen til skolen, så gik han bare et skridt ind i skolen. Og ind i skolen, der kom hans meget vrede matematiklærer Andersen. Hvad har I lavet, børn? Jeg kan se, I har lavet noget. Vi har ikke lavet noget, Mr. Madsen. Jo, I har. Sig mig, hvad det er, eller jeg dræber jer. Jamen, vi har ikke gjort noget. Nå, så I siger det ikke. Jeg begynder bare at dræbe jer en efter en. Og jeg stopper kun ved at dræbe jer, til jeg siger det, hvad jeg har gjort. The superhero.